Mange har fejlagtigt den opfattelse, at elcykler det kun er til dovne, overvægtige og pensionister. Og det er det sådan set også, men det er også det helt almindelige, der bare gerne vil have lidt medvind på cykelstien. Det kræver nemlig, at man selv tramper lidt for at køre på de her cykler, så det er ikke rent frihjul. Vi har lavet en stortest af 5 forskellige elcykler, som vi har kigget på over de sidste par uger. Og dem vil vi gerne præsentere for jer her. Velkommen til GearTV. I og med, at der er tale om elcykler, så har de selvfølgelig alle sammen et batteri. Producenterne de opgiver rækkevidden til mellem 30 og 70 km på de her cykler, vi har med i dag. Men der skal man lige huske på, at det kommer selvfølgelig an på ens egen kørestil. Hvor meget trammer man selv i pedalerne? Og så har det nok også lidt at gøre med, hvor meget har man selv på sidebenene. Så det skal man tænke på. Men alle cykler har også en batteriindikator, så man kan se, når de er ved at være i bund, og det er på tide at lade dem op. En ting, mange tror om elcykler, det er, at det er en ny opfindelse, men det er det faktisk slet ikke. De har eksisteret i over 15 år, men det er først inden for de sidste 3 år, at der sådan rigtig er kommet gang i produktionen. De første cykler, det var sådan nogle store, tunge damecykler, og de findes også stadig på markedet, men der er begyndt at komme nogle lettere og smartere modeller. Den første cykel, vi skal kigge på i dag, det er denne her Promovec, som er designet af et dansk firma. Det særlige ved den her Promovec-cykel, det er, at der er rigtig gode muligheder for at indstille, hvor meget skal cyklen hjælpe, når man kører afsted på landevejen. Hvis man kigger på styret, så sidder der en cykelcomputer, og her kan man justere op og ned med et tryk på knappen, hvor meget assistance vil man have, når man drøner afsted. Og det er faktisk ret nemt at bruge og virker super godt. Motoren sidder her fortil ind i navet og sørger for at trække forhjulet rundt. Batteriet det sidder her om bagved, ned under bagagebæreren. Og man kan tage det af, så man kan tage det med ind og lade det op. Det gode ved den her Promovec-cykel, det er, den er rigtig behagelig at køre på. Der er affjedring her og foran. Så har den de gode justeringsmuligheder og en rigtig bagagebærer, hvilket jeg synes er utrolig praktisk, når man kører rundt ind i byen. Der er selvfølgelig også nogle negative ting ved cyklen. Prisen for eksempel er 13.999 kroner, og det synes jeg er utrolig dyrt for den her cykel. Og så en anden ting er, at den larmer rigtig meget. I forhold til alle de andre, vi har haft i test, så er det den her uden tvivl den, der larmer allermest. Og det bliver altså irriterende at høre på i længden. Men generelt set er det en ganske udmærket køreoplevelse, og karakteren bliver 4-tal. Killemoes er kendt som et rigtig godt kvalitetsmærke, og denne her Classic Lux L er bestemt ikke nogen undtagelse. Den ligner og føles præcis som en almindelig cykel, og det er faktisk også et almindeligt stel, man har brugt til denne her model. Der er kun lige monteret en motor og så et batteri bagpå. Stellet det er i aluminium, og kablingen den er skjult blandt andet hernede i kassen, så den skiller sig ikke alt for meget ud på cykelstien. Teknisk set så er Classic Lux en af de mere avancerede modeller på markedet. Der er sådan en indbygget cykelcomputer her på styret, og der kan man vælge mellem 3 forskellige indbyggede intensitetsniveauer, alt efter hvor doven man er. Man kan også se, at der er batteriindikator, og den viser, hvor hurtigt du kører. Det er super smart. Herover 7 indbygget gear. Igen, det er meget nemt at skifte, og rigtig lækkert og nemt at bruge. Batteriet på bagenden her under bagagebæren, den kan man lige tage af her, og så tage ud, og så er der sådan en smart håndtag, så man kan løfte den op og give den noget strøm. Motoren, der sidder på den her cykel, den sidder hernede i forhjulet, og det smarte ved den, det er, at den går ind og assisterer og tilpasser sig din kørestil. Det vil sige, at hvis du har brug for meget hjælp, så får du meget hjælp, og hvis du ikke har brug for så meget hjælp, så får du ikke så meget hjælp. Den kan dog kun hjælpe til op til 25 km i timen. Så det vil sige, at hvis du kører mere end det, så skal du selv trampe i pedalerne, hvilket er meget smart. Og hvis man for eksempel kører på cykelstien, og der kommer sådan en motorbølle sportscyklist, så må man lige trampe lidt ekstra for at overhale ham. Hvis jeg skal sige noget negativt om den her cykel, og det skal jeg jo, så må det først og fremmest være, at motoren den larmer desværre en lille smule. Jeg bemærker det ikke så meget selv, fordi jeg tit har hovedtelefoner på, men dem, der kører ved siden af mig, de kan godt høre det, og det er lidt irriterende. En anden ting, det er bagagebæret heromme. Der er ikke nogen bagageklap på den her cykel. Jeg har fået forklaret det, fordi det er en hollandsk model, og det bruger man åbenbart ikke i Holland. Men der er selvfølgelig sådan, så man kan bruge sådan nogle cykelelastikker, eller hvad det nu hedder, og så kan man stadig bruge det her. Der kan også monteres en kurv eller lignende. Prisen, det er en anden ting. Den koster 12.999. Det synes jeg er ufattelig mange penge. Men der er simpelthen så meget køreglæde i den her cykel, så vi har alligevel valgt at give den et 5-tal. Denne her cykel hedder Nordic E-Bike, og den skiller sig ud ved ikke at være så høj, og så har den et lidt mere råt design end de andre.
Jeg synes, den er sådan lidt offroad-agtig, og den er også udstyret med affjedring både for og bag. Og udvendig gear, så den er lige til at tage en tur i skoven. Der er selvfølgelig også nogle ting, der ikke er så positive. En ting er designet på de her knapper, som bestemt ikke vinder nogen designpriser. Det er ikke særlig kønt lavet. Og så det andet, det er gearet, som er meget trægt at skifte. Det er et udvendigt gear, og man skal dreje rundt på pedalerne for at skifte. Så hvis man skifter fra et højt til et lavt gear, så skal man altså hjule rundt, og det er lidt irriterende. Nordic e-bike skal selvfølgelig også have en karakter, og den ender på et 3-tal. Evertons bud på en elcykel, det er den her hvide damemodel, og den fås kun i den her ene størrelse. Den er primært tiltænkt pensionister og gangbesværet, hvilket også er, hvorfor den har sådan en lav indstigning. Batteriet, det sidder her under sadlen, det ligner sådan en sæbedispenser, og her på styret, der er naturligvis en ringklokke, og så er der håndbremser. En ting, der desværre ikke er på den her cykel, det er noget så banalt som fodbremser. Er en elcykel at være, så er Everton El en meget, meget simpel model. Den har naturligvis en computer heroppe på styret, og den tænder man på den ene knap, og den anden bruger man så til at vælge mellem de tre intensitetsniveauer. Det er meget, meget simpelt. Der er kun tre indbyggede gear, så den er ikke så avanceret som nogle af de andre, vi har med i testen. Men der er, hvad der skal være. Som udgangspunkt så er Everton El en ganske fornuftig elcykel, der sikkert vil passe til rigtig mange mennesker. Vi må dog være ærlige at sige, at vi ikke rigtig bryder os alt for meget om den. Eksempelvis designet, den fås kun som damecykel. Og så det her batteri under sædet, det ser sådan lidt fjollet ud. Også den måde cyklen kører på, det hakker, når man træder pedalerne, det er ikke synderligt behageligt. Det kan godt være, at den er stille, men altså stadig. Og med en pris på 10.000, så ender vi altså ikke på mere end total. Det her er Elvira Madigan. Det er en cykel, der er designet i Danmark og lavet i Kina. Og det er uden tvivl den mest robuste cykel, vi har haft til test. Den er monstertung. Man kan faktisk nærmest ikke løfte den. Den har også et gigantisk batteri. Det her batteri er det største batteri i testen, og der er altså mange kilometer i sådan en fætter, skulle jeg hilse at sige. Man putter batteriet på hernede. Og så kan man faktisk tænde cyklen herover. Selvom Elvira Madigan er dejlig at cykle på, så er der dog også nogle negative ting ved den. Den er for det første utrolig tung, og jeg vil ikke anbefale nogen ældre damer eller andre svagelige personer at skulle hive den her op og ned af cykelkælder eller op og ned af trapper eller noget som helst andet. Det er den simpelthen for tung til. Noget andet, bagagebæren. Jeg savner altså en bagagebærer. Den her, hvor man kan spænde noget på, det er sikkert udmærket, men jeg vil have en bagagebærer. Sådan er det bare. Prisen, 13.999, hvis man går ind og køber den fra gaden, det er for dyrt. Men man kan forudbestille den, så koster den 8.999. Sådan faktisk til at have med at gøre, fordi det er en rigtig god cykel til den pris. Karakteren på Elvira Madigan bliver et 4-tal. Det var de fem cykler. Vi skal selvfølgelig have kåret en vinder. Vi er begge to enige om, at Killemoes er testvinder, fordi den passer rigtig godt ind i bybilledet. Den har en moderne design. Samtidig er den lækker at køre på. Og selvom den ikke har den kraftigste motor eller det kraftigste batteri, så trækker den altså rigtig godt fra. Så testvinder, Killemoes. Det var Gear TV for denne gang. Hej.